så skal vi afsted. Endnu en begivenhedsrig dag, på vej ud at stikke lidt af. Med min kollega, tog det fisk på bodega med sovepose og liggeunderlag. 2 mand høj på en cykel på fortorvet, med en hvilesesring imod Mordor. Pearl necklace, kæft det er det jeg går for. Tøserne vil have en clown, men ikke så sjov. Jeg forkæler min krop, for jeg vil være bob, så jeg kan blive for lækker til love. Lukken er slået ud og være fucked up, så jeg er sikker på noget til top.